Jeg undersøger bjergarter som det her. Så her har vi faktisk bare en almindelig brosten, som er blevet skåret over. Så det er en bjergart, vi kalder granit, og den kommer fra nordkysten af Bornholm op ved Hammerknuden. Så i dag der skal vi lige se på, hvordan vi kan måle den kemiske sammensætning i sådan en bjergart. Så det har vi et instrument, der via røntgenstråler kan lave et grundstofskort over sådan en bjergart som det her. Så det vi gør nu, det er, at vi simpelthen bombarderer hele det her område med røntgenstråler. Og vi kan også vælge, hvad det er for nogle grundstoffer, vi skal holde øje med. Så hvis vi har en idé om, hvad det er for noget materiale, så kan vi her udvælge forskellige grundstoffer. Så vi får et spektrum her, kan vi se. Så det er sådan set de første måleresultater, vi har fået ind her. Så den kører egentlig bare derudad og scanner nedover. Og så får vi sådan nogle grundstofkort hernede. Nu klikker jeg vores målinger af zirconiumatomer på. Og vi kan tydeligt se de her små røde pletter her. Det er mineralet zirkon. Og det er sådan et zirconiumsilikat. Men udover zirkon, så indeholder det også noget uran, som ligesom sidder i krystalgitteret. Og når uran henfalder til bly, så kan man ligesom måle isotopsammensætningen af blyet, og på den måde kan man få en alder for bjergarten. Så ja, det er nu har vi jo så lavet vores grundstofkort, som I kan se i baggrunden. Så det er en ting, som er rigtig brugbart for os forskere, når vi skal undersøge nye bjergarter, som vi ikke kender til. Vi får en beskrivelse af, hvad det er for nogle grundstoffer, der er til stede, og dermed også, hvilke nogle mineraler er til stede. Og især hvis der er nogle bestemte mineraler, vi er ude efter, f.eks. i forbindelse med datering af en bjergart. Men det er også vigtigt for vores studerende, fordi det giver en meget intuitiv forståelse for, hvordan en bjergart ser ud, og hvordan den kemiske sammensætning er, og hvad det er for nogle mineraler, der kan være til stede. Så det er et instrument, som vi bruger rigtig meget, både i vores forskning, men også til vores undervisning. Det er jo det gode ved, når Carlsbergfondet giver en donation som et instrument, at det ikke bare er en enkelt person, der får glæde af det, men det er et helt forskningsmiljø, og også de studerende omkring, der får glæde af det.